Hvad er skidt der i første pas? Ingenting. Hvorfor? Vi havde støjmåling først, så sagde jeg lige nu, står 4 minutter tilbage af vores tid. Så nu har jeg kørt halv lap, og så kom flad på, og så kunne vi køre ind igen. Så jeg skal først rigtig ud og køre i næste pas, som er 9.40 eller sådan noget. En halv time. Ikke et pas, men et lap sidst. Så jeg skal sådan lige lære det ind, så jeg synes, der sådan er lidt eerie. Det er lige derovre. Der er der som om på et tidspunkt af asfalten, men det føles som om, den giver et hak ned ekstra. Det skal jeg sådan lige lære, men lige mere væk forover, det begynder at arbejde på lidt bedre. Så nu er jeg ikke nervøs længere. Nu er jeg sådan lidt mere... Yeah. Jeg hader mit liv lige nu. Min plejestang er lige gået på motorcyklen. Og ved du, hvor mange omgange jeg har kørt? Jeg har kørt én omgang. Jeg har kørt 6 timer i bil. For at køre én omgang. Fucking lang tur heroppe, hvis man kun skulle køre én dag. Det tror jeg ikke, jeg gad. Det kan være, at Jeppe han skal lave en V2 på sin ventil og sådan noget der. Ej, det er måske ikke så godt. Nu kan jeg gå og like kameraet, man færre. Vi har bare fucking at like og subscribe til den her fucking kanal. Det gør, at man bander så meget. For Jeppe ikke nogen penge. Prøv at se her. Det her, det er vores camimo. Vores ydmyge camimo. Støvler er bare på smidt der. Vil jeg gå ud, så vil jeg filme Jeppe eller noget. Nå, lille note herfra. Jeg er blevet sat som kameramand. Og hvis kvaliteten er dårlig, så er det fordi, det er mig, der filmer. Jeg prøver altså mit bedste. Men det er ikke altså lige godt. Jeppe har lige været herude på banen sammen med mig for at lære mig lidt. Nu må vi se. Kommer svendeprøven. Håber, I kan lide det. Husk at like og subscribe, ikke? Jeg har godt nok ømme fødder nu. Vi sidder lige og kigger på nogle optagelser, vi har lavet og sådan noget. Det der 360-kamera, det er fucking fedt. Det kan I jo så se nu, for det viser jeg jo i den her video. Men det er meget federe, alt det jeg kan. Lægge screenshots op og sådan noget, hvor man kan sidde og dreje i, hvad hedder det, videoen eller kæft i billedet. Og så er klokken, den er 5 nu. Og når man kører på rulleskoen her med Valhalla, så kører man fra 8 om morgenen til klokken 20. Og det tror det er 7 eller 8 pas, man får af 20 minutters tid. Så det er hele dagen, og for eksempel til sammenligning med, når vi kører på Padborg hjemme i Danmark, så slutter vi kl. 16. Der er der altså 4 timer tilbage heroppe i Norge, så det er en lang tur heroppe, men det kan altså være det værd, hvis man har en motorcykel, der virker. Pause, måske lige have nogle sneaks, og så lige slappe lidt af. Jeg har heller ikke drukket vand i dag, jeg har kun drukket en cola og noget mad. Lad os lige hoppe ud og slappe lidt af. We'll be right back.
tager vi lige et lap, fordi der som regel altid er nogen, der gerne vil se et helt lap uden musik på. Så det tager vi lige. Op ad langsiden, der kommer jeg op på knap 210 km/t. Så bremser jeg ved 150 meter skiltet. Så er der mod og giver ned. Så lige op i det første sving rundt om det. Og lige koncentrerer mig, hvordan jeg skal sidde. Og så kigger jeg rundt i svinget. Så prøver jeg at komme på gasen, og jeg kan se udgangen. Og jeg kan se den der venstre arm der, den hænger sådan og slask lidt. Den kan godt komme lidt bedre ind til kroppen. Kigger lidt ned på hastigheden. Kan vi huske den, vi gør sidst? Så kommer der en Ducati-mand, som lige overhalder lidt for tæt på den der foran. Og lige udenom den næste. Han synes jo sikkert, at det er fint nok med pladsen, men stille og roligt forbi. Det er nok lidt bedre. Det der, det er trods alt grøn klassen, vi kører i her. Så bliver banen mega bred. Og flader ligesom ud. Og retter op også. Og så kommer det op ad bakke. Og så kommer der lige en S-chikane. Hvor man skal ind til køben og skifte retning med det samme. Jeg kører ikke særlig stærkt lige her, det kan jeg også høre på motoren. Og så kommer der den, hvor vejen forsvinder væk under en og går rundt til venstre. Lige over og åbner svinget op. Sådan der, og kigger rundt. Her er jeg sådan lidt usikker, fordi der tør ikke køre så stærkt, som I nok kan se. Snyder også lidt med fiskøjet. Og så skal vi hen om bakker og ned i det, der hedder slagteren. Her tør vi godt give den lidt gas. Giver ned uden at bremse. Og bremser ned til svinget. Og tager svinget stille og roligt pænt rundt. Og så er på gassen meget pludseligt, åbenbart. Den går klar til næste sving. Prøver at komme over til højre og ind i svinget. Det er jo meget basic, hvordan man kører sådan et lap her. Der er ikke rigtig nogen af de steder her, hvor jeg kom ned i den længde og den line nok til at kunne sætte knæet i. Det kom tættere og tættere på i de sving, vi skal op i her, som egentlig er sådan en mini-karusel. Karusel, det kalder vi sving, som næsten går hele vejen rundt om sig selv. Og så kigger man over på langsiden. Og så giver man bare gas. Her er der så en, der har været ude og parkeret sig i gruset, så vi havde lavet vores linje efter, at vi skulle passe på i ydersiden der, som I kan se. Og det var et lap på Rotskud. Alle de voksne være fulde. Jeg håber, hvad med Anton? Drikker han? Ja. Det vi skal over til nu. Nu går jeg bare og snakker, fordi jeg snakker lort hele tiden. Det er, vi skal over og spise aftensmad. Og når man, som jeg har sagt så mange gange før, kører med Valhalla, og man så skal over og spise aftensmad, så er det med i prisen. Så er der grill, og der er pølser, eller burger, eller noget. Og shots, og chips, og slik, og så nu skal vi se, om de leverer, når jeg går og siger det her. Det kan godt være, at der er bare fucking en toast, og så en pind, du kan stikke ind, ikke? Jeg var sådan, Lige nu så er jeg for at få lov til at rykke ned for at hjælpe nogen, ikke? Hvor han så har hoppet ned i en klasse. Ja, så er der ikke været guidet. Jeg tror, at vi har 15 tilmeldinger i min lejr. Det er jo meget spørgsmål. Og så lader vi sådan. Ødelagde det shot? Ja, jeg gør det. Det er især en rigtig god vinkel. Tak, det var sødt af dig. Ja. Det fortæller sig, som om du er mega høj i forhold til kameraet. Det er meget fedt. Du er også ret lav. Ja. Men nej, jeg har ikke noget at sige. Det er lort. Det er motorsprang. Jeg gider ikke med, at vi er hjem. Jeg gider ikke 6 timer igen.
Linus, hvad er det, vi oplever her? Ja, er det nordmænd, der hosler? Fuldstændig. Nordmænd, der hosler om at være dansker. Det forstår man ikke. Sådan er det. Yeah. Det er andre, der skal. Det er dem, der er. Vi står og laver hjem nu. Det er frokosttid om søndagen. Vi har Stig, som kører. Han skal på arbejde i morgen søndag. Og vi har 8 timer hjem til København, og så skal jeg til Aarhus, men jeg bliver så hos Linus til dagen efter. Så vi pakker sammen, og det regner også. Det er først specifikt et pas i dag. Men jeg gider ikke køre hjem i regnvejr. Så skulle jeg køre hjem med Linus og straks, som er gennembødt på 5 minutter, og jeg har 5 timers motorvej. Bare nej. Så skal vi køre igen en anden gang. Der er jo 2 uger til, vi skal på klubben i to med Camp Japan, ligesom alle de andre, der er tilmeldt, I ved. Og så skal vi igen på klubben med Valhalla og Anderstorp til sidst, og der er noget DKK til, og vi skal måske også herop igen, kunne jeg forstå, eller hvad? Ja. Og så hilser vi lige på 2 norske tvillinger, som kører offroad og snowmobiles og alt muligt. Og de sad så lige og tager sig blot til at køre, der sad hernede og kopper i hans kugler. Ja, hvad kan det, ikke? Så er de Instagram, og så står hun bare og viser, at hun laver sådan en burnout, mens hun står ved siden af hendes cross. Ja, så må jeg lige vise, at jeg havde 11.000 subscribers, så sagde jeg lige, prøv at lade søge på job herinde på internettet, og trykke lige subscribe. 2-6. Business.